Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse. Min kanal vil godt til. Det er nu ved at være tid. Klokken er 55. 5.55 faktisk. Så det er rent 5-tal, så må vi gøre en hug datteren ind. Ah, okay. Jeg skal sådan set afsted, og min datter skal afsted. Og vi skal ud af døren. Og min datter er ikke klar, fordi hun render rundt og laver alt muligt andet. Typisk børn. Jeg er faktisk helt aldeles klar til at gå ud af døren. Jeg tager min sko på nu. Det er så meget klar, jeg er. Jeg ved ikke, hvor det klar min datter hun er, men hun er ikke herude. Hvilket egentlig også giver meget fred og ro. Har I lagt mærke til det? Oh yeah. Barnen køres til Hobro. Jeg hopper i bussen, og det er en af de dage, hvor der egentlig ikke er særlig meget at lave. Med mindre Yberfyrsten giver mig noget. Vi ved ikke, hvad der venter. Vi ved ikke, hvad der sker. Det bliver så spændende. Eller død. Men det må du altså gerne lade være med fremover og slå sådan nogle prutter i. Lige så vi sætter os ind i bilen. Jeg kan sgu da ikke lade være, når de kommer, så kommer de. Jamen, det behøves de jo ikke, vel? Det behøves jo ikke lige at komme i det, vi sætter os ind i bilen. Du kunne have slået den udenfor. Ja, du kunne have slået den udenfor. Komme. Du kunne have slået den udenfor. Komma hedder det. Det hedder komma. Komme. Punktum. Sådan tegnes Nikolaj. Nej, hvad er det, han siger? Han siger punktum, punktum, komma, streg. Sådan tegnes. Nej, det er bare sådan for ham. Så må han sgu se at flytte flæskemodsen. Jeg tror da for helvede, bror. Løb. Bro. Er han en BH? Se barnen igen, det tager lang tid om ingenting. Jeg kan nå helt om på den side der, før hun overhovedet er ude. Typisk børn sådan noget. Se, hun har ikke engang fået den der. Jeg sørger for, at jeg ligesom ikke tager min telefon igen. Pas på din mås. Altså det kan ikke passe, det skal være så svært at lukke en dør efter sig. Stiger ud af bilen, lukker døren, ikke også? Kom her, får du kærlighed, din lille satterbarn. Åh, din lille satterbarn. Du har en god dag. Hvad var det? Se sig nu. Oh my goodness. Se sig nu. Hej. Nå, okay. Så jeg skal ikke komme op og ja, hente dig. Ja, vi ses. Jeg skal ikke komme op og hente dig. Vi ses. Hun skal til skyggebørn i dag. Far, vi ses. Oh, hun skal til skyggebørn i dag. Nej, for mennesker. Hvorhen? Ødelagde du den ikke? Hvor? Yes! Så gjorde jeg ødelagde hendes dag igen i dag. Det er simpelthen så godt. Sådan i dag smadrede. Yes! Det var den også i går. Der smadrede jeg den også. Det kan du ikke huske. Nå, okay, det var ikke på samme måde. Men jeg er god til at ødelægge datterens børns dag. Datterbørns dag. Og det værste af det hele er, hun var sådan helt sønderknust, da hun sagde det højt. Tag de samme bukser på, så vi mandags, far! Ja, det var synd for dig. Sådan kan det jo gå, når man ikke er passet på. Og i dag så var det faktisk rigtig grænseoverskridende. Der var 3-4 mennesker hernede, som bare stod og gloede i deres telefoner eller et eller andet. Så jeg forsøgte virkelig at genere min datter så meget jeg overhovedet kunne. Og så er det jo hende, der fik opmærksomheden. Vi er dem, der er på vej over i Busselusse. Vi ses senere. Eller, vi ses over i Busselusse. Ja, vi ses over i bussen. Så er vi over i bussen, og jeg er på vej ud for at hente skolebørn. God morgen og god dag og god hej og god velkommen til. I har fået lidt lys på, fordi jeg synes godt, at det ser lidt smørt, sløret ud, agtigt et eller andet. Nå, det er, at der ikke er lys på. Der var en sød lille gammel kurde, der lige vinkede med porten der, lige på porten der. Jeg synes bare, at jeg kunne genkende hende, men jeg kunne se, at hun drejede ud indenfra også. Og den vidste godt, at den der booster, den holder der, og så er det mig. Ja, yeah, så er det mig. Var der ikke noget, jeg gerne vil sige fra i går her den anden dag? Jeg var går og overvejer lidt, om jeg skulle tage den der op. Fordi jeg kan se, eller rettere sagt, fordi Jimmy fortalte mig. Der er der kommet rimelig mange visninger på den der, som du lavede her i fredag. Eller den, jeg lavede på fredag, som jeg så lavede torsdag. Ja, det er noget forvirrende, jeg ved det. Men altså, kom utrolig mange visninger på. Om det er på grund af titlen, om jeg så et eller andet sted burde gå i dybden med det. Fordi jeg kan jo snakke halvanden time om det der jo. Det ved vi alle sammen. Han mundtøjet, det knæver bare derude af et år. Ingen problemer i det et år. Jeg sad bare og overvejede, om man skulle tage den tragiske tragedie, der er sket op omkring Hjallerup. Om man et eller andet sted burde løfte den, drøfte den. Og det jeg kom frem til, det er ikke min opgave. For jeg ved ikke, hvad der er foregået. 17-årig dreng og en 13-årig pige. Så siger jeg ikke mere. Men jeg er på vej ud for at hente mine skolebørn. Og så tror jeg, vi ses, når de er læst af. For så skal vi over tanker. Der mangler PT1-streg. PT. Og det er det. Og jeg er ved at løbe tør for andre nye idéer til at filme, hvordan vi tanker. Eller brændstofmængden. Eller noget. Men jeg synes, det er en god outbreak, en god break. Okay, vi har fået tanket godt, så fortsætter vi op i dagen. Jeg tænker mange ting i dag, kan jeg høre. Vi ses efter skolebørnene. Kan I holde jer mundet så længe? Altså, I kommer virkelig til at savne mig, kan jeg mærke. Jeg synes, det er rigtig dejligt at vide, at man er et savnet menneske. Det synes jeg er dejligt, det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide, at man er savnet. Det der, det var Busselussemanden, som kører ud i skov og loveren. Skov og lover. Skov. Der er ude i skoven. For han vinkede på samme måde. Så han bliver altså flyttet herover for at køre noget herover, indtil han skal derud og køre. Jeg synes bare, det er underligt, fordi jeg er sikker på, at han har en tvillingbror.
meget skuffet nu. Meget, meget skuffet, ja. Som jeg har sagt 3 gange nu, eller 4 gange, 7 gange nu. Vi ses senere. Fuck you, why don't you tell me, motherfucker? Rage Against the Fucking Machine, they are fucking awesome! Det var sådan noget, jeg lyttede til dengang, da jeg gik i folkeskolen 7. klasse. Ej, de var fede, man. Åh, man stod bare der og headbang med det hår, man ikke havde og sådan noget der. Ah, det var 10, var det. Jeg har sat skolebørn af. Jeg har også samlet op. Hvorfor fanden starter jeg med det? Jeg har samlet skolebørn op. Jeg har sat skolebørn af. Og jeg er nu på vej ud igennem skoven for at tanke. Stadigvæk på en streg på nuværende tidspunkt. Jeg antager, at vi kommer ned på 2 streger, inden jeg er derovre. Så det er små 20 liter. Jeg tror, jeg har fundet ud af, at der ikke er 10 liter per streg, som jeg troede, der var. Så det er meget, meget besynderligt. Fordi den sagde 50 den anden dag, og der var 6 streger. Så hvad er det så? Er det så 7? Det kan det heller ikke være. Hvad er det så? Jeg har 80 liter i tanken, og der er 10 streger. I princippet burde det gå op, så der burde mange 60 liter. Men det var 51. Hvad fisen går det ud på? Det er et regnestykke, jeg lige kan maltraktere i hovedet. Det er helt under. Jeg ved ikke, hvor meget rage derovre de laver, men det er godt nok en fed. Det er en fed band, gruppe, musik, musiknummer, noget. Men vi lige slukker skidtet, så har vi da ikke det til at hænge som lille ballama. Er der ballama? Der, så er vi nede på 2 streger. Bum, Karl. Ui, det er det, jeg sagde. Det er nok nede på 2 streger, jeg når derovre. Men jeg overvejer at snakke om det der. Det gør jeg godt nok. Det, som jeg snakkede om tidligere. Og det er jo et eller andet sted bare tænke over, hvad du bruger dit liv på. Hvis du nu egentlig et sted gerne vil være selvstændig, går med en drøm og brænder med et eller andet indeni, så er der ikke noget, der skal holde dig tilbage for det. Og det er sjovt, når man står gerne op for den her person, som man i princippet ikke har noget, men han lever sin drøm. Du drømmer om din drøm. Det er jo ikke fair. Og fejler du så på den, jamen fair nok, så har du prøvet det. Så ved du, altså så kan du ikke gå og blive ved med at drømme om din drøm, at den skulle blive til noget, fordi du har prøvet det af, og du kender resultatet af din drøm. Og det er jo fair nok, at man må også indse et nederlag, når det er der. Og blive ved med at kæmpe bravt bare for at kæmpe, det er jo fjollet. Det er jo dumt. Det er dusk. Det skal man lade være med. Fordi det ruinerer dig selv, din familie, og det ruinerer din kærlighed, og det tager ult med i graven, jeg kan godt sige det. Så fik vi også nævnt det. Og så tænker jeg igen på, om vi skal gå lidt mere i busseluse-verdenen. Jeg har snakket om det skilt dernede bagved før. Det er ikke sikkert, at I kan se det derfra, hvor I sidder. Det kan jeg ikke huske. Det tror jeg faktisk godt, I kan. Det er en dem, der ikke hilst. Men det der mærke dernede, det er altså sådan, jeg synes, det er lidt vigtigt et eller andet sted. Måske skulle jeg lave en vlog udelukkende om det hele vejen igennem bare. Kun snakke om 100 km mærke. Grunden til, at jeg bare gerne vil have, at folk de forstår det, det er fordi, at jeg gerne vil have, at folk de forstår det. At vi kan ikke køre hurtigt, vi kan ikke køre stærkere, så hvis du ser køretøj eller mit, så lad være med at irritere os, så lad være med at presse os. Lad være med at gøre noget dumt, ikke? Nu kommer damen på cyklen en gang til, og jeg har altså kørt her mange gange, men jeg har aldrig mødt de to før. Den lille buff, og den er så fin og lille buff, og den er så fin og lille buff. Så passerer vi den lille buff, den er så fin og lille buff. Og der er ikke noget snor mellem de to. Det vil jeg bare lige pointere. Jeg vil bare lige pointere, der er ikke noget snor mellem de to. Og så laves der godt nok lige asfalteringsarbejde her også, og nogle grisebasser. Det er grisebasser. Det er rigtigt. Så det vil sige, at den stopper der, så kan jeg godt lige med på her. Mutter pips. Og der mutter pips. Og der mutter pips. Der er tjære ud over det hele. Og det er bare mega træls. Især dem her hvide køretøj. Så tjære bare rigtig træls. Som jeg sagde tidligere, så var jeg ved at løbe tør for idéer om, hvordan jeg kan vise jer, at jeg kører over tanker, uden at vise hele sekvensen af jer tanker. Og uden at korte den op i små stykker. Så er jeg den, der rest. Vi ses, når der er tanket. Vi ses højst sandsynligt ved 12 børnene. Kan vi blive enige om, at den fylder hele vejen? Det jeg siger, landbrugsmaskinen, de bliver bare større og større og større. Hvordan fanden skulle jeg kunne komme forbi den? Så er det bare nødt til at ligge og vente på, at den giver plads, eller køre et andet sted hen. Altså den fylder... Jep, mand. Det er sindssygt. Så kører vi! Yeah, baby! Først så siger den, at der er ingen mikrofon tilsluttet. Så siger den... Måtte da tilsluttet. Så må jeg lige trække stikket ud på mikrofonen, og så proppe det ind igen, og så sige, den er altså også tilsluttet. Bare lige, hvis du ikke var klar over det.
og det var den så åbenbart ikke. Så nu skulle den her gerne være på os. Super duper. Jeg er på vej op på Skørping Skole for at hente skoleelever. To stykker. Fordi min lille pige, hun er syg, og hun skal sådan set også om onsdagen, og det har jeg ikke. Det system er jeg ikke kommet ind i endnu. Onsdag og torsdag skal hun gerne med hjem på den sene tid, altså den sidste skolekøretur, jeg har. Der skal hun som regel gerne med hjem. Hun er blevet pillet af middagsturen her, og fået lidt flere timer i skole. Yberfyrsten skrev lige til mig, mens jeg, var ude og gå med Kirsten. Ude i luften, den bitte bruf. Og så fik jeg lige at vide, 13.20, skal lige være i sulter. På en onsdag bliver det som regel noget med at få masser af ventetid, fordi der kommer ikke noget bagefter. Jeg kan næsten ikke nå hjem, for så skal jeg køre til skolen igen. Altså, det er så åndssvagt kilometer, og det er åndssvagt ventetid. Det passer ikke rigtig ind i mit vognløb på nogen måde, at han smider den der, men altså, pointen og det vigtige er bare, at han får det kørt. At jeg så skal sidde ude i marken og glo i 2 gange 40 minutter. Det er jo så sådan, det er. Kan jeg godt være. Hvis jeg kan køre hjemmefra klokken, når jeg har afleveret, så har jeg 20 minutter hjemme. Og så kan jeg køre hjemmefra, og så vil jeg lande derovre 20 minutter over. Så spørgsmålet mig bare, om jeg kan nå at redigere alt det, jeg lige sidder og laver nu på 20 minutter. For overført, starte PC'en op og alt det pjat der. Eller om det skal vente til i aften. For i aften skal min datter som sagt til det ved jeg ikke, om jeg har sagt, men det er onsdag. Så barnet, hun skal jo ind til skyggebørn. Så hun kommer ikke hjem, så jeg skal også have fundet ud af aftensmad til mig selv. Det er nok noget med hvid brød og ost, tænker jeg. Men jeg kører over på Skørping Skole og henter dem, og så får jeg dem rejst hjem. Så må vi se, hvad dagen den ellers bringer. Kan jeg være, Yverfyrsten, han har noget mere til mig, efter jeg har kørt den der lille pige på jul. For det er en lille pige på jul over for Sultrup. Kan selvfølgelig også godt være, at der er 2 elever, og så den ene skal til Terndrup. Så passer det ind i tidsmæssigt godt nok. Fordi så mister jeg ikke sådan meget tid ved bare at sidde på min mus. Ja, der må køres, må der for os. Adan da. Idiot, der er for helvede, mand. Ah, man bliver lidt tosset. Dursig. Man bliver lidt dursig. Håber ikke, den bil er bare ud. Nej, gør. Nå, for sigeren da. Ja, det er dangerous places to drive is. Selvom jeg måske kunne nå hjem og få 20 minutter derhjemme, så har jeg valgt at ikke at tage hjem. Den her skoletur, jeg lige har kørt med, den er lidt underlig, fordi jeg har hende ikke om fredagen, det er en pige, men jeg har stadigvæk drengen. Og drengen, han har kun 2 dage om ugen, hvor han kører hjem kl. 12. Resten af ugen, der er han hjem kl. 3, eller skal med hjem kl. 3. Men den her pige her, hende har jeg 4 gange om ugen kl. 12, og jeg har aldrig nogensinde bemærket eller registreret, at hun har haft køresyge. Hun har aldrig nævnt det over for mig, eller noget som helst overhovedet. Så fordi, at hun kører med en chauffør om morgenen. Jeg ved ikke, hvordan hun ledes, men hun har brækket sig i hans bil. Hun har fortalt mig, at hun har det ikke særlig godt i min kollegas bil om fredag. Og så grubler jeg meget nu, efter jeg har fået det at vide. Grubler jeg meget over min kørsel. Grubler meget over bevægelserne i køretøjet. Varm og kold luft og så videre. Og så siger hun, jamen det kan bare være lugt. Altså det kan være lugten af ny bil, kan jeg for eksempel ikke lide. Okay. Ja, så er det jo lidt svært at gøre noget som helst ved det. Men så har man jo sådan nogle her. Til det formål, som man så lige kan kaste lidt op og ned i. Så sådan en, den tager jeg frem hver gang, hun stiger ind i køretøjet nu. Har aldrig gjort det før, har aldrig været bekymret for, at hun har brækket sig før. Men det undrer mig bare, at hun har brækket sig i en anden mands køretøj, i stedet for at fortælle ham det, at jeg er ved at få det dårligt. Hun siger, hun godt mærke, at hun når at få det dårligt, men så forstår jeg ikke, hvorfor hun ikke sagde det til ham, den anden chauffør. Her er det dårligt, jeg skal kaste op. Så jeg klodset bremsen og sparket barnet ud, mand. Hun sidder på forsædet. Det vil sige, at hun kan brække sig ned i hans ventilationssystem. Hun kan brække sig på gulvtæppet og andre steder i køret. Ah, det er ikke så lækkert. Det er ikke så sexy. Jeg havde jo en anden pige, der brækkede sig på motten her. Og så sad de jo der og brokkede sig over. Ah, det stinker. Det lugter bræk. Okay. Ja, det er sgu da mangel, der er en, der brækkede sig. Ikke også møgunge for helvede. Møgunge. Men jeg er på vej over til Sultrup nu. For at få hentet. Jeg går ud fra, at det kun er en, kommer for nok at vide, når jeg kommer tættere på, om det er 1 eller 2, jeg skal have med derfra. Det vides ikke endnu. Vi er dem, der røgen fløjens møgen. Gadoing. Altså, der lige på den hund, der ikke stikker af, man er blevet kørt ned, så bliver jeg bare splat. Det er klamt, der bliver ramt af en bitte puff. Tarm.
Reload med GMS Mix, tror jeg nok den hed. Jeg kan ikke huske, om der kommer et sådan blæret øjeblik i den her. Jeg synes, det er fedt nu. Jeg har været over hent hende på jul og tog en med til Tørndrup, som også var der i dag. Og nu skal jeg så tilbage til princippet mit eget vognløb, tænker jeg egentlig. Altitude 1600. 1400 feet, still looking very good. Så blev det vognløb lukket. Det var lige godt pokkers. Jeg ved ikke, om pokkers. Jeg vil bare sige, at jeg har hentet de børn, der skal hentes, og nu er jeg på vej over efter min egen, så jeg skal sådan set også over på mit eget vognløb. Og man får helvede, Bjarnovic. Man får helvede, Bjarnovic. Sådan der, og sådan der med Bobby Olsen, og den er til 14.30. Jamen, så skal vi sådan set bare over og holde og fede den over på skolen, eller et eller andet sted, hvor vi ligesom kan finde sted og fede den, imens vi bare venter. Okay. Jeg skal have fundet ud af, hvad jeg skal have spist til aften, og det ved jeg allerede godt. Og I ved det nok også godt, hvis I har været her et stykke tid, eller været her i langere tid. Og hvis I ikke har, så er det også okay. Det skal der være plads til. Men jeg ved godt, hvad jeg skal have spist. Jeg er stor fan af det, og det, jeg har fået... Nu fik jeg en fesenudgave her i weekenden. Der var jeg ikke begejstret for. Så det var noget pølse. Uden at have skinke og pølse på sig. Men derimod... Man kan få den der blå Karoline køkkenost, ikke? Men du kan også få en Karoline med noget... hvad filen er det her? Noget med noget chili og noget cheddar og noget mozzarellaost. 150 gram blandt sammen i en pose. Og den har bare den helt rigtige konsistens og smag. Og den er bare helt... Men I fik. Den synes jeg altså er alvorlig optur. Den er faldet i forelskelse med, eller... Ikke fordi jeg kravler i seng med den og sådan noget, men altså... Putter med den, kysser med den. Nej, det gør jeg ikke. Jeg synes bare, at det er en rigtig god pizza. Ej, du sagde det. Det er ikke nok noget med. Sådan er livet. Jeg smutter over og venter på mine skolebørn, og så ses vi efter skolebørnene. Look at my heart, look at my soul, look at the film, look at the blip. Ja, det er bare dejligt. Det er billigt. Samlet skolebørn op. Sat skolebørn af. Der var fire børn, det var et mønne. Og klokken, det giver ikke den store forskel, om jeg har fuld vogn eller ikke fuld vogn. Det er fantastisk irriterende. Altså, det kunne være nok, hvis det var sådan, man var nede på... Dengang der var nede på tre børn, der tog det stadigvæk samme tid, fordi de var ude i hver sin ende af ruten. Da. Pointen er bare, at jeg har samlet dem op, sat dem af, og nu er jeg på vej hjem. Så skal jeg lige, have handlet ind. Jeg skal lige have noget til i aften, når jeg får jeg det, eller hvad det navn der. Og så tager jeg op og henter min datter. Jeg går ud fra redigering og sådan noget der. Det passer nok højst sandsynligt med, at så skal jeg op og hente hende. Så jeg stikker afsted. Pointen er bare, at hun skal hentes hjem deroppe fra Aalborg. Og jeg skal have noget at spise. Jeg skal redigere. Og så er jeg sådan set færdig for i dag. Så vi kan lige så godt sige det her, og så sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Det var utroligt dejligt, at du gider bruge din tid på mine videoer. Tusind tak skal du have. Mit navn er Brian, det her er den danske Brumbas. Kan du holde den flyvende, til vi ses i morgen? Morgen så længe.